Velkommen til DR2 Fokus. Mit navn er Lars Jacobsen, og vi har i dag medvirkende handelseksperten Rasmus Kofoed. Rasmus Kofoed, kan du fortælle mig lidt om Tuborgs målgruppe? Ja, Lars, det kan jeg i hvert fald. Tuborgs målgruppe den er meget bred. I det, at Tuborg har en meget dybt produktsortiment. Det vil sige, at de kan appellere til flere forskellige aldersgrupper, og både mænd og kvinder. Tuborg har for eksempel Tuborg Classic, som nok appellerer til den mere ældre målgruppe. Så har de Grøn Tuborg, som både appellerer til den ældre målgruppe og den unge. Derudover har de også for eksempel Tuborg Sommer, som appellerer til kvinder, unge kvinder måske. Så på den måde har Tuborg bare et meget bredt målgruppe. Rasmus, det lyder jo rigtig spændende. Kan du ikke fortælle mig, hvilken form for branding det er? Jeg er virkelig interesseret i at vide, hvad det er for en branding. Form vi har snakket med om, kører jeg? Jo, det kan jeg godt. Tuborg bruger produktbranding, det vil sige, at de brander deres forskellige produkter enkeltvis. Det kunne fx være deres julebryg, som de brander hvert år. Kan du fortælle mig, hvordan Tuborg positionerer sig i deres reklamer? De positionerer sig som dem, der bringer folk sammen og skaber sammenhold. Udover det, så prøver de at flette deres historie ind i deres reklamer, for ligesom at vise, at de har masser af erfaring, og for at vise, at deres produkt er af kvalitet. Ja, så er vi kommet ned i Bilka, en af Danmarks mange distributører af Tuborg. Og Rasmus, gider lige at forklare lidt om produktet? Yes. Tuborgs smagsmæssige produkter er kendetegnet med denne grønne emballage, som de bruger. De bruger jo den her som sloganet danskernes øl, som faktisk er deres foretrukne øl, ifølge dem selv. Øl drikkes nærmest altid i måltiderne, og nærmest altid en del af festen. Ja, Rasmus, så kan du forklare lidt om designet på Tuborg-flasken? Den grønne Tuborg har nærmest altid været grøn siden 1931. Lidt om deres promotion, hvordan de reklamerer for deres produkter? Ja. Tuborg reklamerer deres produkter gennem mange utal af events. Grøn Koncert, Roskilde Festival og Godt Tuborg, som kendetegnet på dette års julebord. Det står et sted i siden. Tuborgs sales promotion er ved, at du kan blive medlem af det her, der hedder Tubklub, som er deres klub til, at du kan få events. Du har mulighed for at vinde konkurrencer og andre fordelagtige præmier. Rasmus, hvordan distribuerer Tuborg deres produkt? Jo, Jens, nu skal du høre. Tuborg distribuerer deres produkter gennem en masse grossister. Alt andet vil være helt dumt. De gør det netop gennem kiosker, butikker og alle mulige andre koncepter. De har jo både de har en masse virksomheder rundt omkring i landet, så derfor har de netop brug for en masse. Derfor vil det koste en hel del ikke at få skaffet sig en ordentlig grossist. Hvad kan du sige om Tuborgs produkters pris? Nu skal du høre, Lars. Hvis vi kigger her på Tuborgen, den bliver solgt af grossisterne gennem mange forskellige forretninger. Forretningerne vælger selv, hvad deres pris skal være, da de netop har givet minimumsprisen, eller som vi også vil kalde for købsprisen, hos Tuborg som mærke. Hvis vi så kigger på Tuborg, så koster den her nu 13,22, og det vælger selv. Den koster 13,22, som du kan se. Og hvis vi kigger på en anden, som for eksempel en anden af deres produkter, koster den 13,68. Det betyder, at der er en højere efterspørgsel, og derfor kan de så sætte prisen anderledes. De sælger mange forskellige slags øl, eller forskellige slags varianter af øl. Tuborg, grøn Tuborg kasse koster 150 kroner. Men hvis du bare absolut vil prøve at få det her, så kigger her, så kan vi se, at det koster 50 kroner for blot 6. Derfor sparer du noget ved at købe kassen i stedet for sixpack. Det viser jo, at de sætter rabatter ud fra, hvor meget du køber, som er et almen handelstrik. Så siger vi tak for i dag, og det var sgu en fornøjelse at have dig i studiet i dag, Rasmus. Tak skal du have, Jens. Vi har lige taget en lille gave med her til dig, som du kan få. Værsgo. Mange tak. Er det til mig? Ja, det skal til dig. Jeg siger mange tak. Skal vi ikke lige tage en lille selfie? Jeg er sgu lidt af en fan, og der kan vi lige en lille billede. Jeg kommer over til dig. Er det et video? Nej.
Jeg er idiot. Når det er eftermiddag, og jeg hygger mig, slår jeg en Denne klassiske øl er nærmest altid med i hverdagens måltider, og er nærmest altid med i festerne. Dette viser en tydelig statistik, som vi har brugt i 1980. Ja, det er sidst. Nej, det er for tidligt. Denne klassiske øl er nærmest altid med i måltidets hverdag, og altid med det her stamforret. Klassisk øl er nærmest altid med i måltidernes... Okay, vi starter på. Det kan ikke være svært. Sig lidt om Tuborgs priser på produkterne. Yes. Tuborg sælger jo deres stamforret. Sig lidt om Tuborgs priser på produkterne. Tuborg sælger deres produkter til Ellegaard, som så derefter laver en prisfælles. Vi skal se her, hvis du kigger ind på det her, så koster Tuborg 13,22. Og hvis vi kigger i forhold til konkurrenterne, som for eksempel hvis vi tog Ibro, som ligger på 13,16, der kan vi jo tydeligt se, at det her det er en prisforskel. De vælger selv, Det er fandme ikke prisforskel.